Jeg skal lave et interview med Taliban-manden fra Irak. Den her sprøjt, den er for syg, mand. Jeg kan ikke huske, hvad jeg kan sige. Hvad fuck? Hvordan fandt du mig? Det er mig, der er interviewer, og jeg er altså interviewer. Nå, kom. Kom her, sid min ven. Nå, min ven. Hvordan er det så at være Taliban? Meget hårdt. Welcome back to the stage of history. Yo. Slim Shady.